I dag skal vi snakke omkring kroge og krogstørrelser til havet-fiskeriet. Jeg kommer omkring, hvilke krogtyper jeg bruger, samt tips og tricks til valg af størrelser. Men først starter vi en tidlig forårsdag i en lavvandet bugt med hugvillige ørder. Ja, der er fisk. Ikke helt lille, tror jeg faktisk. Okay. Den er så gået rundt om en tangdusk. Ej, den har også bare viklet sig fuldstændig ind. Jeg var simpelthen så smart lige at glemme min almindelige tang derhjemme. Så nu er det blevet reservetangen, gedetangen. Første fisk i dag. Det tog altså ikke mange kast, hvad jeg fiskede 10 minutter. Og så på 60 lures stikpillen her, 16 gram i skins. Super fed her i foråret, når der begynder at komme tobiser. Det er nok lige tidligt nok for tobiserne, men havørrederne, de kan i hvert fald lide den uanset hvad. Så lad os prøve lige at fiske lidt mere her i området. Det var i hvert fald et rigtig godt tegn på, at i dag godt kunne blive en rigtig god dag. Ja, der var den. Ups. Lige hen på kanten der. Igen tror jeg en mindre spirvip, men det var ikke mange omgange jeg fik nået at tage på hjulet, inden den huggede i hvert fald. Ja, det er sådan en lille størrelse igen, men de er helt blanke, det er de godt nok. Så er det altså bare vigtigt at have en tang, til at kunne lirke sådan en krog ud, som også sidder en lille smule dybt. Fordi det er praktisk talt bare umuligt uden en tang at få sådan en krog ud. Så altid have tangen med dig. Og eventuelt, ligesom jeg gør her, altså have en backup-tang, når man så har glemt den rigtige tang. Den her tang, den ligger bare fast i mit bagagerum, fordi at, ja, sådan en dag som i dag, hvor jeg glemte tangen. Trækrogen, den virker altså i dag. Man kunne nok i princippet også skifte over på en enkelt krog her, for det virker til, at de skræller rimelig meget til den. Men lad os lige prøve at blive lidt ved på trækrogen her. Lige at se, om vi kan nappe en enkelt mere, der gerne er lidt større. Det var som om, de kom hen fra spidsen herhenne. Også som om, at de huggede rimelig prompte. Men lad os lige prøve at se. Som vi så tidligere, så er det her med, at fisken de flytter sig. De står typisk ikke bare stille, så når man har været hen og forstyrret lidt i en stime, der står et eller andet sted, så er der rimelig stor sandsynlighed for, at de flytter sig. Men man kan altså også opleve, at de bliver samme sted. Lidt større fisk her, men stadigvæk inden for den mindre kategori, men de er godt nok bare pæne. Ja, se her. En målsfisk den her gang. Stadig helt blank. Lidt tyndere den her gang godt nok, men er stadigvæk virkelig fin fisk. Afsted med dig. Efter lidt tid besluttede jeg mig for at rykke videre til en ny plads, for der var simpelthen for mange små fisk på den her. Men da jeg bevægede mig videre, lagde jeg mærke til, at der lå en lille hvid ting inde i sivene og plaskede rundt. Det viste sig at være en hættemåge, der desværre havde fået viklet et stumt fiskelin rundt om benet og derfor ikke kunne komme fri. Så jeg fik altså hjulpet den her hættemåge fri med fiskelinen, og heldigvis så fløj den altså videre. Så kære løsfiskere derude, husk nu at tage diverse linestumper med hjem, fordi dyr ligesom den her hættemåge, de kan altså sidde fast og i værste tilfælde også dø af det. Nej! Jeg så den lige foran en følger, og så spændstop, og så kom den sgu og nappede den. Jeg tror, jeg lige vil sige endnu mere overrasket, end fisken gjorde. Jeg har lige hurtigt sat mig op på bredden her på det nye spot for at faktisk skifte krog. Fordi at det her spot, det er virkelig karakteriseret af, at der er rigtig mange sådan tangbuske, der står op nede for bunden og faktisk går helt op til vandoverfladen. Og de her tangbuske, de kan altså godt være en lille smule svære at fiske igennem med en trækrog, fordi man hænger rigtig ofte fat i dem med en trækrog. Siden i morges på den første plads, der er jo fisket med stikpillen her i 16 gram og med en lille trækrog monteret nede bagved. Og det fungerede rigtig fint på den første plads, hvor der ikke var de her tangplanter her. Men her på næste plads, der er der altså for mange tangplanter og lidt for meget sådan ålegræs i vandet. Så der skiftede jeg om til en enkelt krog. Til at have alle mine kroge og perler osv. i, der har jeg altså sådan en lille boks her. Og det er altså noget, jeg kan anbefale at anskaffe sig. Dem har vi inde på webshoppen, og jeg skal nok lige efterlade et link nede i beskrivelsen, så I går ind og finde dem her. Fordi bare det at have det opdelt i små rum med perler og kroge og det hele, det gør det altså bare meget, meget nemmere.
Ja, der var den. Lige ude mellem tangplanterne. Hvad har vi? Jeg tænkte nok, der skulle være fisk derinde. Og det er altså bare typisk, når der er den her dejlige høje vandstand her, så kan fisken altså godt lide at komme helt tæt på land. Igen, prøv at se, hvor mega fine fisk de er. Altså, de er afsted. Nu har jeg lige fået holdt en lille pause, og vi skal egentlig tage ud på den sidste plads for i dag, hvor vi ligesom afslutter dagen. Og inden da, så vil jeg lige prøve at gå lidt mere i dybden omkring det med, hvilke kroge jeg bruger til mit havørredfiskeri. Jeg vil sige, som sagt er der 2 slags kroge, som jeg typisk bruger. Det er enkeltkrogen og trekrogen. Enkeltkrogen, den bruger jeg typisk, når der er møg i vandet. Det kan være sådan noget som ålegræs eller tang. Så er enkeltkrogen bare bedre ved det, at den ikke hægter så meget fast i alt det her. Det samme, hvis man skal fiske ind imellem tang og så videre, så er enkeltkrogen bare bedre. På dage, hvor ørrederne er lidt mere tricky, og de måske bare dasker til avnen, der fisker jeg altså næsten kun med trekkrog, fordi at der kroger 3 kroger altså bare lidt bedre end en enkelt krog. Er ørrederne derimod rigtig meget i hugget, og fisker jeg lidt mere på store fisk, så er jeg altså begyndt på at fiske lidt mere med enkeltkrog frem for trekkrog, fordi jeg føler, at når fisken først bliver kroget på en enkeltkrog, så sidder den der altså også. Og så føler jeg personligt, at jeg mister færre fisk ved at bruge en enkeltkrog. Men det kræver altså også, at ørrederne er i hugget og virkelig også går til den, fordi er de forsigtige, så kroger en trekkrog altså bare bedre end en enkeltkrog i min optik. Hvis vi skal snakke om størrelserne på både trekkrog og enkeltkrog, og det er noget, vi får rigtig mange spørgsmål på inde på webshoppen, jamen så bruger jeg typisk, i hvert fald hvis vi starter med trekkrogene, der bruger jeg typisk 3 størrelser til mit havørredfiskeri. Jeg har altid med mig en størrelse 6, en størrelse 8 og en størrelse 10. Og ved de her 3 størrelser, så er jeg altså dækket rigtig godt ind til mit havørredfiskeri. Jeg plejer at sige som en hovedregel, hvis man bruger en gennemløber eller blink, så må trekrogen ikke være bredere end gennemløberen på det bredeste sted. Og det gør altså, at hvis du fisker med en trekkrog, der er mindre end gennemløberen eller samme størrelse som det bredeste sted, så hæmmer den altså ikke gangen på samme måde, som hvis du fisker med en trekkrog, der er større end det bredeste sted. Det her, det gælder selvfølgelig ikke helt, hvis du fisker med en sagnil eller en anden rigtig tynd avn. 9 ud af 10 gange, der bruger jeg en størrelse 8 krog eller en størrelse 6. Og har jeg nogle helt små UL-avn, det vil sige 5-10 gram, der kan jeg godt finde på at gå ned på en størrelse 10 krog. Hvis man så snakker enkeltkroge, der bruger jeg altså typisk en størrelse 1 eller en størrelse 1/0. Og det er sådan cirka de 2, jeg har i min grejæske. Etteren, det er den mindste af de 2. Det er typisk sådan med krogstørrelserne, at jo mindre tallet er, jo større er krogen. Så har du for eksempel en 10, en 8 og en 6'er, så er 10'eren den mindste, og 6'eren er altså den største. Noget af det praktiske, der er nu om dagen, når man køber kroge til havørredfiskeri, det er altså, at man kan købe dem færdigrigget, så de er rigget op med en svejsring og en springring, og så enten enkeltkrogen eller trekrogen, hvor før i tiden, der skulle man selv samle alle de her komponenter. Savage Gear laver nogle rigtig fine kroge, som jeg bruger. Der er også mange, der sværger til owner-kroge. Det er sådan lidt religion, hvad man er til, og et godt tip, jeg kan give, det er altså også at skaffe en krogfil, og altid have en krogfil med derud, og så en gang imellem så lige få skærpet krogene, fordi nok er de spidse, når de kommer fra fabrikken, men ofte så kan de altså godt lige klare en lille smule mere. Så det er i hvert fald et rigtig godt tip til, hvis du skal sikre at kroge flere fisk, det er at have sylespidse kroge, og det får du altså kun ved at lige skærpe dem en gang med en krogsliber. Både krogene og krogsliberen, dem har jeg også linket ned i beskrivelsen. Der kan du hoppe ind på vores webshop, hvor vi altså har alt det her, jeg har snakket om. Ja, nej, god fisk, lige ude foran. Hui, den var fin. Det var sådan 50 cm fisk. Lige herude. Den kom 2 gange. Ej, hvis jeg bare lige havde sat måske lidt hårdere modhug der, så kunne det være, at... det kan man altid sige. Fedt. Altså spritklart vand på den plads her. Lidt noget andet end det, vi kommer fra. Lige her, hvor jeg står, der er det altså fuldstændig fralandsvind, men stadig rigtig mange fine rifler på overfladen, så det er altså... det er fedt. Den kom virkelig bare, altså... Jeg fiskede ud over sådan en lille smule dybere vand her, godt nok. Så da jeg mærkede lige noget første gang, og så tænkte jeg, det skulle nok tang eller andet, fordi jeg kom fra den anden plads, og der var der jo masser af tang, så der kunne man sagtens mærke sådan en lille puff. Men så kunne jeg godt se gennemløberen komme ind, og så var der altså en 50 cm ørred efter. Fedt. Bare når møjten ikke blev kroget ordentligt, men altså
Lad os lige se, om vi ikke kan trække en mere op ude fra dybet derude. Øj, der er fisk efter. En 40 cm fisk den her gang. Altså snitstørrelsen virker til at være lidt bedre her, hvor jeg står på den plads her. Det er jo sådan en rigtig tyk, fin basse på omkring målet. Ej, det er fedt. Lad os lige prøve at se. Der er sådan ligesom, der er noget krimskrams herude foran mig, hvor der er en lille smule mere sådan, både dybde og også lidt tang under land. Og det kan altså godt være, at det er det, der lige har holdt en fisk eller to. Ej, det er fedt. Så er der helt sikkert fisk i området, men de har altså ikke vil tage. Den må også lige sådan vende lige rundt 2 gange og prøve sådan lidt at angribe, men uden at gøre det helt fuldblodigt. Det er fedt. Så er der er fisk på pladsen her. Det tegner bare rigtig, rigtig godt. Jeg har simpelthen ombestemt mig, fordi nu har jeg fisket over det. Og jeg havde de 2 fisk, der fulgte efter. Og godt nok har jeg skiftet til en 3-krog nu, og der er lidt større chance, føler jeg i hvert fald, for at de bliver kroget. Men jeg synes også bare, at det virker forkert at gå over vandet igen med det samme, som 2 fisk ligesom har sagt halv nej tak til. Man kan sige, at vi havde rimelig godt fiskeri tidligere på stikpillen i skins-versionen. Den klappede de bare til, når de endelig var der. Men igen, man kan sige, at de fisk her, de har ligesom reageret på denne her sanil i de her brunlige farver. Så jeg tænker lidt, at jeg skifter over til Westins D360 V2 her i sådan en amberfarve. Det er en 12 grammer det her, så jeg kan virkelig lave nogle lange spinstop, hvis det er det, jeg har brug for derude. Og det var i hvert fald det, der virkede tidligere, hvor de klappede til på spinstoppet. Så lad os hoppe over på denne her D360 V2. Lad os prøve at gå ned over strækket igen her. Helt samme taktik. Nu kommer vi bare fra den anden vej i stedet for, så vi kan kaste en lille smule med vinden. Og der håber jeg også på at kunne lægge nogle kast lidt inde under land hernede af, fordi jeg føler lidt, at de fisk, jeg havde efter, det var altså helt inde under land, at de kom. Så det er jo altid spørgsmålet, om man har trukket dem med ind udefra, eller de først simpelthen har opdaget blinket ved det, at blinket er kørt igennem her 5 meter fra land, fordi de simpelthen bare har været længere inde under land. Så nu prøver vi lidt kast ud af, lidt kast ind af, og så altså nogle gode lange spindstop, sådan lidt spredt henad. Det burde sgu give fisk, det her. Det er fandme lækre forhold. Ja, der var den sgu. Andet eller tredje kast, så hjælper det altså med et avnskift. Fedt. Fedt. Men det var ikke den store, der var efter. Det var det godt nok ikke. Igen sådan en halv bitte fisk her. Og altså igen ikke helt dem, som at jeg er efter i dag. Men det styrer man jo ikke altid. Nu har vi skiftet plads 3 gange. Den har afkroget sig selv. Men det jeg skulle til at sige, det er, men nu synes jeg ligesom, vi har gjort vores i dag til at undgå de små fisk her. Altså hver gang vi har fundet de små fisk, så har jeg skiftet plads. Men de forfølger mig lidt. Men fedt, at det var så, altså lige med det samme. Jeg skiftede til en anden navn. Rotation igen. Og så på et spinstop. Så hugger det. Nå, mine damer og herrer, jeg takker af for i dag, og er på vej hjem af. Jeg håber, du bliver en lille smule klogere på alt det her med kroge til havørredfiskeriet, krogstørrelser osv. Og sidder du tilbage med nogle spørgsmål, så skriv dem endelig ned i kommentarfeltet. Sidder du tilbage med nogle tips og tricks, som du tænker, jeg mangler at få sagt her i videoen, så endelig også bare skriv dem ned i kommentarfeltet, så andre folk kan få glæde af dem. Til slut vil jeg egentlig bare sige tak, fordi du så med, og husk, at alt det, jeg har brugt i videoen her, kroge osv., det er linket nede i beskrivelsen. Så skal du være velkommen til at hoppe ind på vores webshop og støtte os til at lave endnu flere fiskefilm. Knæk og bræk derude, og så ses vi forhåbentlig i næste video.